Hej, jeg hedder Jette, og jeg er med til at arrangere The Camp, der er en sommerlejr for ca. 50 personer i alle aldre. Vi har en fælles passion for hardware, open source, software og netværk, oftest med base i Linux eller Unix operativsystemer. Vi er sammen en hel uge med god mulighed for fordybelse, masser af foredrag om forskellige emner og mere eller mindre spontane workshops. Det vigtigste er dog, at du kommer og laver lige nøjagtigt det, du har lyst til. Du kan sidde hele ugen med næsen klistret til skærmen eller hygge dig med andre deltagere. Helt sikkert er det, at du kommer hjem med en masse ny viden, inspiration og et netværk af interessante mennesker. De fysiske rammer er en nedlagt landsbyskole midt i den dejlige natur i Bregninge på Nordvestsjælland. Her er en have med bålsted, fine badefaciliteter, et stort køkken og ikke mindst fiberforbindelse og masser af strøm. Sommerlejren afholdes i uge 30. Læs mere på hjemmesiden, hvor vi har samlet en masse praktisk information, og her kan du også se, hvordan du kommer i kontakt med os. Hej, jeg hedder Martin. Jeg har i mere end 10 år hjulpet hundredvis med at komme godt i gang med at bruge Linux og fri software. Jeg har en række af mine venner, vil gerne hjælpe dig med blandt andet open source, programmering og IT-sikkerhed. Jeg håber at se dig til en hyggelig uge. Vi ses til sommer.